Han så sin mor blive skudt. De slår ham for at få ham til at danse. Hun så sine søstre blive druknet. Hun slap væk. Han så sin mor blive slidt ihjel. Nu er det hans tur. Så mange dyr er dybt traumatiseret, inden deres liv rigtigt er begyndt. De bliver mishandlet af mennesker, som ser dem som et redskab eller en pestilens, der skal udryddes. Hvordan ser du på dem? Hos WSPA ser vi dyr som levende og følsomme væsener. Gør du også det? Disse dyr har brug for dig lige nu. De har brug for mennesker, som bekymrer sig om dem. For bare 50 kroner om måneden kan du gøre en stor forskel. Hver dag yder vi hjælp til syge og svage dyr og befrier dem fra et liv fyldt med lidelse. Støt vores arbejde på wspa.dk. Sammen kan vi give dyr det liv, de fortjener.